god. Det er Julia! Jo, det er Christine. Hvis du gerne vil have de her negle, så skal du se med på den her video. Se videoen. Hej, velkommen til den her video. I dag der skal vi så lave sådan noget... Negleting 2. Ja, negleting 2. Mhm. Og denne her gang er det noget lidt anderledes. Ja. Så lad os komme i gang. Og nu er vi så klar, og det er Christine, som skal lave neglene. Fordi det er Christine, som er bedst til det. Ja. Og I skal have en pose falske negle. Ja. Vi har købt vores i normal. I troede, vi skulle lave dem. Men ja, Og jeg har allerede pink nejlak på. fordi det var... Fordi det var valentinsdag i går, og så skulle jeg Men- pink nejlak. Limen gav ikke at virke, så ja, vi brugte bare den der. Overlak, fordi vi synes, den kunne være lige så god. Ja. Som lim. Ja, og vi besluttede så alligevel for at tage nejlakken af, fordi Det ville det bare... blev rødt indenunder, fordi jeg havde pink nejlak. Ja, ligesom en mins. Ja. Ja, men I skal bare tage overlakken på, og så bare tage neglen på. Ja. Og så skal I, altså når jeg har taget neglen på, så skal I huske at presse den ind. Pres. Og I skal ikke bare gøre det ved resten af neglene. Jeg sætter dem alle sammen. Ja, alle sammen. Alle sammen. Yeah, nu er vi blevet færdige med alle neglene. Er de ikke flotte? Og de her negle, det blev helt perfekte. Også lige den tommeltot. Ja. Ja. Men Ja, men hvis de er for lange, skal I bare file dem. Men de her er ikke for lange, de er de er perfekte. perfekte. Ja. Men hvis de er for lange, så fil dem. Men, Ja. Julia, har du noget at sige? Jeg har fået en ballon. Den har vi haft i lang tid, men ja, vi har noget mere. Vi har noget mere at sige. Like og subscribe, ligesom vi altid siger. Og lad være dislike. Oh my god! Det er Stine! Ups, alle mine negle faldt af. Just kidding, de er her. I troede, haha.